Mange af os er vokset op med, at det er helt okay at tale om andre menneskers kroppe. Det kan fx være nogen i fjernsynet, eller nogen vi ser på gaden, som vi synes ser sjove eller mærkelige ud. Prøv at lægge mærke til, om det også er noget, I gør i jeres familie. Som forældre så har man en opgave i at lære sine børn ikke at kommentere negativt på andres kroppe. Det kan man gøre ved blandt andet ikke at gøre det selv som forældre. Når vi kommenterer på andre menneskers kroppe, så er vi nemlig med til at sige, at der er nogle kropstyper, som er mere rigtige eller bedre end nogle andre. Vi kan også alle sammen opleve at blive usikre på vores egen krop, og det er helt okay at give udtryk for. Men prøv at lægge mærke til, om det er et mønster, at du taler dårligt om din krop. Selvom det ikke er rettet mod dine børn, så er det stadig noget, de lytter på. Så tænk over, hvordan du taler om andres kroppe, og tænk over, hvordan du taler om din egen krop. Du kan øve dig i at fange dig selv lige i det øjeblik, du skal til at sige noget grimt om din egen krop. Måske dig og dit barn står og er på vej ud af døren. Du kigger dig selv i spejlet og tænker, ej, jeg kan jo ikke have det her stramme tøj på, jeg ser mega grim ud. Prøv måske i stedet at sige, jeg kan mærke, at jeg har lyst til at have noget lidt mere løssiddende tøj på i dag.